sang, det er en proklamation. Det er en proklamation, jeg tror, vi skal gøre det. Thank you.
Halleluja. Mit navn er, som Niels Peter sagde, Henning Nessager. Jeg kom til Bornholm første gang for cirka 60 år siden. Dengang var pinsevækkelsen her i tegn så stor, at vi havde landsstævne her i tegn. Og siden jeg blev så frelst, en virkelig personlig kristen, da jeg var 17 år gammel. Og det har holdt siden. Det er 57 år, har jeg fået lov at leve med Herren. Åh, hvor er det underligt. Så ved jeg godt, at i ens teenageår, sådan, så gik det ikke helt, som det skulle. Men Herren var nået jo bare hjertelig og mødte mig på ny. Og siden er det bare vokset og vokset, blev bedre og bedre. Og følge ham, og leve for ham, tro på ham, og tjene ham. Vi sang et par vidunderlige sange her, som jeg bare kan skrive under på. Jesus, min frelser, jeg lovpriser dig. Ja. Ved du hvorfor? Jeg har ikke grund til andet. Nej. Og jeg må sige ham tak, at du frelste en synder som mig. Stormen er også stillet i mit liv, og mit hjerte har fået fred. For jeg har fået låset fra himlen i min livsbåd. Og det er helt vidunderligt at tro på ham. Så sang vi en anden vidunderlig sang, ja, Niels Peters sang. Alt han formår, alt han formår. Jesus er her. Hørte du det? Han er her. Ikke bare for os, der bekender os som kristne, men for alle andre, for hele verden. Han har givet dig magt. Folk vil så gerne have magt. Og de vil have lov at have magt. Men har de en grund til? Han har givet os et bestemt slags magt til at være hans børn. Og så siger skriften, og vi er det. Men og ære Herren, han er bare fantastisk. Jo, Jesus, min frelser, jeg lovpriser dig. Tak, at du frelste en synder som mig. Halleluja. Var det ikke skønt? Jeg tror, vi hopper lidt. Vi springer lidt i det. Kan du finde et bare dit ord faktisk? Det er en sang, jeg havde tænkt, at ville synge. Og den tager vi nu.
så har jeg lige en sang mere, jeg vil se, om jeg har stemme til at synge. Og det er en sang, som jeg tror, vi både her skal holde fast i, men vi skal også have en bøn om, at der bliver nogen, der ser den her udsendelse, som på en særlig måde vil opleve, at det er en hilsen, som er vedkommende og som er vigtig. En, som føler, at du ligesom bliver skubbet rundt i et foredrag, og hvor du egentlig synes, at kursen den er fuldstændig usikker, du aner ikke, hvilken retning du skal bevæge dig. Du er bange for at blive overvældet af en bølge, som får din båd til at gå ned under, og du simpelthen omkommer. Men her er der en meget dejlig hilsen til dig, som på en særlig måde tror jeg kan blive